fra operen Den Flyvende Hollænder. Der er ikke lige sådan, men sådan den retning. Nu kan vi altså spille det, de har skrevet, de unge mennesker der. Det vil de blive forbavset over, fordi de er vant til, at der skal komme en nodeskriver og skrive en hel masse stemmer ud. På den tid, der havde de jo ikke kopimaskiner, men I kunne godt høre, det kørte sådan en hel del hele tiden. Det var en kopimaskine, nu har de placeret det hele. Og nu er der to minuetter. Minuet, det er sådan en dans fra den tid, nærmest lidt før, men de er jo ikke så gamle, de skal lære de forskellige stilarter at kende. Men de har skrevet minuetter. Først tager vi Giuseppe, og så tager vi bagefter Richard. Og så tager vi igen Giuseppe, fordi at minuet er lidt kortere, så passer det i længden til sammen. Og så G, Giuseppe, ja, så G igen. Der skal jeg igen gerne være med. Så er vi klar til at høre disse to minuetter, skrevet af de to komponister her. Hvor er 12?